I disse dage er der fuld gang i den store ombygning af McDonald's i Svendborg, og derfor har jeg nu inviteret restaurantchef på McDonald's, Mathilde Næs Boris, i studiet. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen og tak. Og jeg skulle til at sige, er det ikke rart at være et sted, hvor der ikke er byggerod? Jo, det synes jeg har dejligt fredeligt. Hvorfor er det egentlig, I bygger om? Hvad sker der? Jamen, der er faktisk to helt klare årsager. Det ene er sådan baseret på gæsternes oplevelse. Vi vil gerne gøre gæstens oplevelse bedre af McDonald's. Så vi laver simpelthen to spor i vores drive-in, og vi stiller nogle bestillingsskærme op, så man har mulighed for selv at bestille sin mad. Derudover er der mulighed for at få leveret sin mad til bordet via bordudlevering. Og som noget ret nyt for McDonald's, så implementerer vi også noget, der hedder McCafé, så man simpelthen kan få barista-kaffe hos McDonald's Svendborg nu. Så jeg forventer, at gæsterne kan se en helt anden kvalitet af den oplevelse, de får fremadrettet. Og vi vender tilbage lige om lidt til sådan mere at gå i detaljer med, hvad der kommer til at ske. Men altså, hvordan er det lige nu? Altså, hvordan er situationen lige nu på byggepladsen? Jamen, det er spændende, og det er lidt vildt. Hver dag, jeg kommer ned i restauranten, er der sket noget nyt, når jeg lige skal ned og kigge på, hvordan det ser ud. Men vi glæder os sindssygt meget, så vi tager rodet med et grænsalt, det bliver rigtig godt i den anden ende. Det skal være galt, før det bliver godt. Mm. Noget af det handler om, når man skal ud og have noget at spise, udover selvfølgelig maden, det er jo også sådan omgivelserne, interiøret, og altså det ved med, at det ser lækkert ud. Hvordan kommer den nye McDonald's, kan man sige, i Svendborg til at se ud? Jamen, kort sagt, så bliver den rigtig flot. Vi er ved at modernisere indretningen i restauranten, så den måske passer lidt mere til det nordiske look, men også andre steder. Der bliver mere plads. Vi har lavet en tilbygning, så at man får mere plads nede på stueetagen, hvor man egentlig også bestiller sin mad. Så jeg forventer da, at gæsterne får en mere rar og pæn oplevelse af restauranten, sådan rent interiørmæssigt. Så det bliver, altså, som jeg skal forstå det, altså, det bliver sådan en lidt altså, moderne, men moderne på den nye, fede måde, hvor det er ordentligt materiale, det er classic wood, det er noget andet, alt det her. Lige præcis, og så får vi også noget mere teknologi ind i med, at man kan bestille selv på skærmene og tage sig den tid og ro, man har brug for. Og vi skal lige præcis tale om lige om lidt nogle af de nye tiltag. Jeg er altså ret spændt på, hvordan det kommer til at fungere med sådan en to-spors drive-in. Lige inden vi når så langt, er der god morgenmusik. Nu er klokken 9:09. Her er det i selskab med Drew Sycamore og All The Things. Her til morgen er der hyggeligt besøg i studiet af Mathilde Næs Boris, der er restaurantchef hos McDonald's, der jo i øjeblikket er ved at bygge om. Og som du fortalte tidligere, så er der, altså, som det skal være, galt, for det bliver godt, med fuldstændig byggerod. I bygger en lille bygning til, og så noget af det, man sådan rent fysisk virkelig vil opleve, er jo altså det her med, at der kommer en ny tosporet drive-in. Ja. Hvordan kommer det til at fungere? Jamen, man kører ind i et spor, som vores gæster nu har været vant til, men inden man skal bestille, så deler vi faktisk sporet i to, så man har mulighed for at bestille to forskellige steder. Vi har to medarbejdere, der kan tage imod gæsternes ordre. Ja. Og så kan man ligesom tage den tid, man nu skal bruge til at bestille. Det kan jo være, at hvis du skal bestille en hurtig menu til dig selv, tager det ikke lige så lang tid, som hvis du har fire unger med i bilen, så du har tid og ro til at bruge den tid. Nej, ikke jobbær, chokolade. Nej, ikke chokolade. Ja, lige præcis. Så der er tid til, at man kan få bestilt det, man skal have. Og så kan man ligesom passere hinanden, hvis det er nødvendigt. Så det giver en anden fleksibilitet og giver os mulighed for at betjene flere gæster. Et koncept, nogen måske har set, når de har været i udlandet eller rundt omkring, er jo det her McCafé-koncept. Og det er jo også noget, der nu kommer til Svendborg. Det gør det, og det er sindssygt spændende. Vi skal til at servere barista-kaffe, så vi får helt nyt udstyr, kaffemaskiner, og har sendt nogle medarbejdere afsted på barista-kursus, så de kan stå og lave flotte hjerter i jeres kaffe latte, cappuccinos osv. Så det har været sindssygt spændende at følge med i. Og så kommer det, jeg skulle til at sige, det er sådan nogle vildt forvoksede iPhones, men det ligner det lidt, synes jeg. Jamen, det er rigtigt. Der kommer nogle bestillingsskærme i restauranten, som ligner en kæmpe tablet, hvor at du har mulighed for at lave dine ordre lige nøjagtigt, som du gerne vil have det, og har tid og ro til at gøre det, sådan at du får det hele med. Og jeg skal lige sige, at det er jo en mulighed. Altså, man kan også bare gå op og bestille sig normalt. Ja, vi er til rådighed både til at hjælpe, måske lige med at lære de her tablets, hvis vi skal kalde dem det, at kende. Men man kan selvfølgelig også komme op til kassen og bestille, som man har været vant til. Og så en af de, synes jeg, ret store nye ting er det her med, at I faktisk har bordservering, som man kender det fra andre restauranter. Ja,
Hvad hedder det? Både hvis du bestiller ved os op på kassen eller på bestillingsskærmene, så har du mulighed for at vælge bordservering, hvor du simpelthen får et nummer på et lille bordskilt, og så kan vi finde dig, når at, din mad er klar. Og det giver bare en mere rolig og afslappet oplevelse, når man sidder og venter på sin mad. Men det vilde spørgsmål, hvornår åbner I? Jeg ved, der er mange studenter, der altså godt kunne bruge en tur på McDonald's og fejre det. Vi åbner på tirsdag den 29. juni, gerne ved middagstid. Det kan være lidt svært at love lige på minuttet. Vi skal lige have fjernet alt byggerodet og lige være 100% klar, men tirsdag til middag er planen. Og det bliver altså med de nye tiltag, altså den nye dobbeltsporede drive-in med det nye look i restauranten med caféer, altså selvbestillingsskærme og bordservering og alt det er klar fra på tirsdag ved middagstid. Mathilde, tusind tak, fordi du kom og fortalte mere her, så må du hellere komme tilbage og gøre klar. Selv tak. Tak for besøget. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.